Er du klar? Ja. FIFA eller Call of Duty? Call of Duty. Tag opvasken eller lave mad? Lave mad. Hovedstød eller helflugter? Helflugter. Rap eller pop? Rap. Indkassere et mål eller en tackling bagfra? En tackling bagfra. Mærkeligt spørgsmål, Thijs. Selvfølgelig, selvfølgelig. Ny bil eller nyt tv? Ny bil. Manchester United eller Liverpool? Ingen af dem. Hvem så? Barcelona. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Uden. 100%. Nicki Minaj eller Taylor Swift? Ingen kommentar. Der er ikke lige smagen. Nej.